Det er efterhånden på tide til, at jeg får sammensat mit ultimative FIFA 22 hold, og det skal vi gøre i dag, og det gør vi både ved hjælp af packs, og så bygger vi så også holdet bagefter, og måske også laver nogle SBC'er. Vi starter i hvert fald med packs. Vi har 3 stykker af dem her, men får vi dubletter, så laver vi nogle andre SBC'er, og så videre. Vi starter med 5,85, og så har vi 2x10,85, og så har vi nogle player picks, og så videre. Så lad os se, om vi kan hive noget, basically, der skal gå på holdet, og der er Mukhtar ikke en af dem. Men der er stadig ikke shapes efter bagved. Det gør der ikke, men vi får ikke dublet op, så vi kan faktisk åbne en til. Loot. Jeg er ikke fordi, der er så meget i min klub, så jeg ved ikke, hvor stor chancen er for dublet. Jeg har trods alt stadig noget. Jeg har en touch mere. Ah, Oscar. Ja, okay. For det må godt lige have været Vinicius. Jeg har godt nok en del venstre kanter, eller Neymar for den sags skyld. Men vi kan stadig nå en Messi. Auba. Kunne jeg godt have brugt min VL Challenge lidt tidligere. Men okay, vi får 3 dubletter. Det er lidt uheldigt, men vi får igen en masse foder, så vi tager det. Sidste 10,85, den første blandede. Jeg vil gerne have en 99. Det er en Team of the Year. Kan du så ikke være god? Ah, det var en Roma. For en Team of the Year, dog. Let's go. Messi eller Ronaldo. Jeg håber lidt, at jeg bare kunne pakke en af dem. Åh, goddammit. Vi får Grealish og Tal. Det er ikke dumt. Werner Bellingham. Det er faktisk en god pakke. Sådan, det er gode kort. Hvis det her, det var en pack and play, var jeg egentlig meget godt tilfreds, men ja. Yeah. Ser 2 shapeshifters. Altså, ingen af dem. Messi eller Ronaldo. Det er også fair nok. Ja, tak, kunne vi godt bruge på vores hold. Kunne vi egentlig med mange af dem, men okay. Første player pick. 86+. Sui. Really? Jeg gider ikke engang tage ham bare for en rating. Vi tager Berardi. Selvom Leao der frister, men men for 86+, er det ikke dårligt. 2,93, 96, 97. Ja, vi får noget foder. Nu er det tid til et player pick. Nok et af de player picks, jeg faktisk har set mest frem til i år. 95+ shapeshifter. Det er Messi og Ronaldo, vi vil have. Okay? Det er en af dem, vi vil have. Så der er chancer for Messi og Ronaldo, men der er også chancer. Altså, nu har vi Atal, vi har Grealish, så det er nok dem, vi får. Og så hvad? Så er der Cordoba og sådan noget som... Ja. Kom nu. Se, det er det her. Det er det. Hvad? Oh. 3,95 rated. Og så en 96 Joe Cole, som tilfældigvis er god, men ikke lige, hvad jeg søger. Okay. Den første var L. Vi tager Joe Cole. Han er trods alt faktisk har skiller, men... Come on, der er så mange bedre kort derude. Og så får vi det her. Nå, for satan. Sidste mulighed. Jeg gider ikke at bruge for meget tid på at hype det op. I ved, hvad vi vil have. Hvem får vi? Okay, det var ikke worth, kan vi så konstatere. Okay, Hazard. De to andre har vi forvejen. Øv. Det var ikke lige Messi eller Ronaldo. Lad os bare sige det sådan. Men vi har 2,5 mil nu at sammensætte noget for. Det burde kunne lade sig gøre. Især med nogle af de her spacere. Så ja, lad os se, hvad vi kommer frem til. Ny dag, endnu flere packs. 2x10,85. Please. Vi er blevet lidt robbed i går. Lad os se, om vi hiver noget banger i dag. Belgien Kevin. Courtois. Ja. Der kan stadig ligge noget godt her i. Det er shapeshifters, vi vil have. Kom nu med dem. Kom. El Shaarawy. Ja. Ja, det er foder. Men vi har en til. Og der er ingen dubletter. Det har også været imponerende, Tom Sang. Jeg har legit ingenting i klubben. En mere til samlingen. Du skal være lidt bedre end den anden. Hvad får vi? Hvad? Quadrado? Ah, 93, det var ikke højt. Så skal der ligge 2 shapeshifters. De ligger... Ej, så ligger han der igen. Ej, du går nok dårlig i dag. What? Åh, tør omgang i dag. Det var da håbløst. Ja, ja. Nogle af de aller sidste packs, vi skal have åbnet, og så skal det hold ellers bare færdigbygges. Her der får vi... Selvfølgelig får vi dublet. Tager Müller. Og hvad der nok bliver den aller sidste pakke, og så skal holdet færdiggøres. Det er 5,85. Jeg har ikke nogen forventninger overhovedet. For en touch. Han er fra Belgien, og det er en, jeg har i forvejen. Kom nu, please. Ja, okay. Men vi har lidt fod at arbejde med. Jeg ved ikke, om vi laver flere SBC'er. Fik jeg lige en touch? Loon, vi tager noget ekstra foder. Og så er det sygt. Han går ikke for noget. Jeg troede faktisk lige, vi kunne snige os op på 100k, men selv Dybala toucher, hvad var det, skar? Der er sådan en mand, dengang jeg pakkede ham, der gik han for 3 mil. Og 16 SBC'er senere, så er manden her. Han kostede på papiret 1,3 millioner. Jeg tror, jeg har brugt et par 100.000. Virkelig ikke specielt meget. Og Neymar er nu ankommet med hans brasilianske samba moves. Og nu skal der bare bygges et hold. Og nu er det så tid til at se, hvad er det ultimative hold, jeg har fået sammensat. Efter alle de her packs er blevet åbnet, der er videresendt ind i andre SBC'er, som gav os nogle packs. Som i sidste ende gav os Neymar 2 millioner coins og bygge et hold for. Så har jeg fået... Er I klar? Det her. Det er altid den forkerte vej. Det her hold. Bang. Og det er smukt. Det er intet mindre end smukt hold, vi har os. Vi har alle sådan, så har vi Hakimi og Militao. Alle tre pakket. Så var vi ude og bruge nogle coins på Kyle Walker. Inden, faktisk helt specifikt. Næsten 300.000. 281.000 for Kyle Walker. Med et fuldstændig hjernedødt kort. Så har vi Cancelo midtbanen. Der har vi N'Golo Kante og Marcelo. Så har vi Alan Saint-Maximin.
og vores Neymar SBC, og foran, der har vi Ribéry og Ousmane Dembélé. Og ja, vi har ikke rigtig flere coins tilbage. Vi ramte den. 2 millioner. Vi har 26.000 coins tilbage og gør godt med. Vi sparede selvfølgelig utrolig meget på Neymar. Altså, han endte med faktisk ikke at koste, hvad, jeg ved ikke, 400.000 max. Så ikke specielt meget. Og det gav os muligheden for at gå ud og købe blandt andet Kanté, der kostede 1,2 mil. Kyle Walker 300.000. Så havde vi Marcelo, kostede 360.000. Ribéry, han har selvfølgelig pakket i en gammel pakkeåbning, I nok har set. Og så en eller anden grund, 90.000 for Maximang og 60.000 for Ousmane Dembélé. Det er to kort, der tilsammen kostede 10 mil for sådan en måned siden, så det er gået stærkt. Og det her hold, det er simpelthen fantastisk. Jeg ved ikke, om jeg kunne have gjort meget bedre. Jeg prøvede lidt at spørge chatten, hvad vi skulle gøre sådan noget for 2 mil. Og vi endte med det her, og I kan se, jeg har altså spillet 16 kampe. Nogen har selvfølgelig spillet lidt mere, eller hvad? Ja, Hakimi har jo sjovt nok haft ham siden Team of the Year, der fik ham der. Militao har haft lidt tid, men ellers ja, 16 kampe spillet indtil videre. Ja, hvis jeg gennemgår dem spiller for spiller bagefter, I kan lige se stats her. Det ser okay ud, men der er ikke rigtig nogen, der sådan brager igennem bare lavet 4 mål per kamp. Og det er simpelthen fordi, jeg har spillet 6. division. Ja, og så røg vi lidt op i 5. div, og så røg vi ind, og så skulle vi så kvalde til Weekend League. Det er de 16 kampe. Jeg tror ikke, jeg har spillet en kamp fuld tid endnu. Det vil sige, alle de her stats er på meget, meget kort tid. Der er rigtig mange 1-0 og 2-0 osv. Men ja, lad os gå lidt mere i dybden. Sidste squad-billeder for i år. Nu er det tid til at tilfredsstille nørderne derude. Folk, der går op i det her. Hvilket, det er vigtigt, så jeg forstår det sådan set godt. Vi kører balanceret. Bare fordi jeg har fundet ud af, at jeg er faktisk ret god til selv at presse. Så jeg har ikke behov for assistance. Har man brug for assistance og gerne vil presse, så presser dårlig berøring fint. Men jeg synes, mit player switch er okay. Mit eget pres er godt. Jeg kører den her. Bredde? Nej, det her den er selvfølgelig det er den defensive, vi kigger på. Jeg hader, og det sker rimelig tit, synes jeg, at kick-off, at de bare løber lige igennem mig. Så jeg vil bare gerne have det sådan okay smalt. Det er jo ikke fordi, det bare skal kunne sprinte forbi mig sådan hele tiden ude i midten, derfor er den ikke nede på 0, men forholdsvis smalt. Og dybden, jeg synes, det er lidt lige meget. På det her tidspunkt, du skal selvfølgelig ikke sætte den sindssygt højt, men jeg har en Kyle Walker. Han har 99 pace, han indhenter det meste, så jeg kunne godt tillade mig at sætte den højere. Men lige pt, der fungerer det bare med at have den sådan lige på. Jeg ved ikke, hvorfor der ikke står 50. Vi holder den på 49, bare for at irritere folk. Angreb, det har jeg altid leget lidt med, og jeg ved ikke rigtig, hvad jeg selv synes. Spiller i feltet 7, står jeg dog ved. Det synes, jeg synes altid, jeg har tilpas mængde folk i feltet. Der har jeg spjørnsbakke, der har jeg frispark. Bredde 60. Jeg kører 4-3-2, hvis I ikke ved det. Og det fungerer. Jeg ved ikke, hvorfor. Boldbesiddelse og langsom opbygning. Jeg tror igen, det er fordi, altså, selvom der står langsom opbygning, så kan jeg godt selv vælge at spille hurtigt. Men jeg føler det her, at spillerne tilbyder sig bedst i de der trekanter, jeg altid snakker om. Hvor du har din angriber, din midtbane og din cam til at finde hinanden. Og der synes jeg, langsom opbygning er bedst. Og chanceskabende boldbesiddelse, ja, det er der, jeg finder de der trekanter bedst. Og hvordan spiller vi så ellers? Jamen, forsvaret. Jeg kører Cancelo, jeg er venstreback, det kan godt være byttet eller et andet, men nej, det gør jeg ikke. Og så Marcelo Cancelo på midtbanen, Alan til Maximang og Ousmane Dembélé på kanterne. Og så har vi Neymar og Ribéry op foran. Ikke overraskende for nogen, tænker jeg. Og instrukserne, jeg har dem faktisk på at komme ned bagved. Jeg gik væk fra det på et tidspunkt, fordi man selv kan sætte dem til at løbe. Men jeg ved det ikke, det er som om, at jo højere rated de er, jo klogere er de, og derfor så er de aldrig rigtig offside alligevel. Så har vi selvfølgelig pli tilbage og dæk midten på de her to, rør i kanterne, og baksene har vi også pli tilbage. Kan komme frem, hvis der er behov for det, men så skal jeg nok selv styre det. Instrukserne har jeg aldrig rigtig gjort så meget ud af. Jeg synes, det er så simpelt. Og igen, de er så gode, især Kanté defensivt. Jeg kan godt tillade mig at sætte den op på kontrolleret eller risikable, men det fungerer på normale. Men jeg har også spillet mod knap så gode spillere. Nu hedder det Weekend League for sidste gang i år. Og ja, det her, det er holdet. Men jeg er der næsten ikke at sige. Det er, altså alle de forreste 6 spillere har 5-star skills, så det er et rigtig hyggehold, men det er samtidig et sindssygt godt hold. Og hvis I er i tvivl om Neymar, han er det værd, han er uden tvivl det bedste kort, jeg har prøvet i år. Nogle af de mål, jeg har lavet med ham på stream, har været fuldstændig sindssyge. Marcelo er klart den største overraskelse. Jeg synes, han er fuldstændig vanvittig. Det er som en mini-hullet, bare bedre. Kyle Walker bedste centerback, jeg har prøvet. Jeg vil godt så langt sige, Kyle Walker bedste forsvar. Marcelo bedste midtbane og Neymar bedste angriber, jeg har prøvet. Så det er jo lige til. Alisson er bestemt ikke bedste målmand, men han har, ja, et flot skæg. Det er grund nok til at bruge ham. Jeg ved ikke, hvorfor jeg bruger ham. Han gør det virkelig dårligt. Ellers Maximang, fantastisk. Ribéry, fantastisk. Og Dembélé,
ganske godkendt. Nok den, jeg ser mindst til. Han gør det stadig fint. Og Kanté er også sindssygt. Det her hold, det er bare sindssygt. Så ja, det var sådan set bare det. Der kommer selvfølgelig en video senere, når FIFA 23 udkommer, hvor jeg gennemgår alle mine hold i løbet af FIFA 23, eller 22. Ja, det er tidligt begyndt at sige 23. Igennem FIFA 22. Og der tror jeg, det burde jo være det sidste hold. Det eneste, der skulle forhindre det her i at være det sidste hold, det er, hvis det giver Gabriel Jesus et Arsenal-kort, der er 95 plus rated med faster skills. Så vil jeg nok prøve at lave et eller andet med ham. Men for nu, der tror jeg nok, at det her bliver mit aller sidste hold. Så det bliver også det sidste hold, I kommer til at se den video, hvor jeg kigger på alle mine hold i FIFA 22. Så jeg endelig begynder at spørge, den video den kommer. Bedste packs i løbet af FIFA 22. Lover ikke noget, men måske. Det jeg lover nu, det er, at jeg skal spille Weekend League. Jeg lover ikke at færdiggøre den, men jeg vil i hvert fald forsøge at spille så mange kampe som muligt. Og så tænker jeg, for hyggens skyld, vi laver en sidste omgang recap. Vi laver en sidste rewards video. Og så er det ellers stille og roligt ved at blive FIFA 23 tid. Der er selvfølgelig stadig draft challenges og diverse ting, men sådan Weekend League-mæssigt, så er jeg ved at være done. Og ja, den her video, den er altså også ved at være done. Der er ikke mere. Kunne du lide den, må du gerne smide et like. Der var masser af packs, og nogen bedre end andre. Jeg havde jo håbet på at kunne pack Messi eller Ronaldo, men det er optimistisk at tro. Nu har jeg fået Ribéry. Kunne jeg få 99? Nej. Selvfølgelig subscribe, hvis du er ny på kanalen. Vi jagter 100.000 inden 20... 24? Jeg ved det ikke. Jeg sagde bare noget. Og så ses vi ellers bare igen næste gang. Hej hej.